Halløj, alle sammen. Halløj. Velkommen Det er endnu en kedelig video. med Martin. Den mest kedelige video, der findes. Ja, det er her. Ja. Lad os Men altså, det er en ting, der kun kommer an på jer, der vil. Og der ligger som en videosvar til GEXP Gamings Tech video, ja. Det er ikke for at få subs eller sådan det her. Det er for at have det sjovt. Vi vil prøve at challenge alle jer. Alle jer, der vil. Med hvis I for eksempel kan... Vi spiller survival 100% lige nu. Og herude så ser jeg bare crafting recipes og sådan noget. Hvis I vil spille mod os via din egen singleplayer noget, men det skal være 100% du survival. Om hvilke maskiner du bedst kan lave. Bedre end den her for eksempel. Det er sådan, jeg kalder den Macerator Furnace. Ja, se, så propper man jo... Ja, så propper man bare en ting hernede med macerere, eller macerate, jeg kalder det altså macerere, fordi det er sjovt. Så flyver den automatisk, det larmer så meget der. Så flyver den automatisk ned i ovnene, og koger det, og bliver suget direkte ind i den her kiste. Fantastisk. Og så, når den er nede i kisten, så er der intet, den kan gøre, altså, den kan ikke blive suget væk, den bliver dernede indtil vi tager det. Så det var det. Challenge os, så vi kan få det lidt sjovt. Også specielt dig, Gigs. Vi vil rigtig gerne have, at du prøver se om du kan bygge en bedre end os, hvilket du sikkert nok kan. Du er bedre til at tække den også, det er jeg helt sikker på. grunden til, at vi laver det her, eller vi til det er faktisk, at vi først vil prøve at challenge dig. Ja. Så faktisk så på, at alle kunne prøve det. Så alle er velkommen til at prøve det. Så- Så er det rigtigt. Så det var det.